Hvor meget må en gennemsnitlig video koste? Det spørgsmål det bliver vi stillet meget ofte, og der er faktisk ikke noget svar på, hvad en gennemsnitlig video koster. Det handler ikke om, hvor lang tid en video er. En 30 sekunders video, der er produceret til TV, kan være rasende kostbar. Hvorimod en 30 sekunders video, der er produceret til et business segment, det vi kalder en corporate video, kan have en helt anden pris. Når du taler med et professionelt produktionsselskab som os, så er vi meget interesserede i at kende dit ambitionsniveau. Og vi vil faktisk også gerne kende dit budget. Kender vi budgettet, så kan vi meget bedre give et bud på, hvordan vi optimerer din produktion inden for det budget, der er givet. Som jeg sagde i begyndelsen, så er det ikke antallet af sekunder, altså varigheden på videoen, der er afgørende. Nej, det er andre variabler, som skal vi bruge et eller to kameraer, skal vi bruge tre eller fire medarbejdere, skal vi bruge animation, skal vi bruge motion graphic eller andre specialeffekter. Det er det, der er afgørende for, om videoen kommer til at koste 2.000 kroner eller 25.000 kroner eller langt over 100.000 kroner. Når du overvejer at få produceret en video, så kom med så mange oplysninger som overhovedet muligt, så vi i fællesskab har mulighed for at ramme lige præcis det ambitionsniveau, som dit budget rækker til. Du er altid velkommen til et uforpligtende møde her på Ballorama. Den kreative proces er vigtig, og jeg kan garantere dig for, at levende billeder virker.